Men hvad tror du, det var, dine gamle elever så i dig, som gjorde, at de tænkte, det kunne være fantastisk at have dig som biskop? Jeg tror ikke, de selv tænkte, det var fantastisk, men altså, i det mangler bedre, kunne de godt acceptere det. Tror du, de havde en eller anden idé om, at der kom lidt mere liv i kludene? Ja, det tror jeg, de havde. Og var det tiltrængt? Ja, det var det da. Der var meget, meget begrænset, altså en meget begrænsende opfattelse af hvad biskoppen lavede, og at han ikke gik uden for ganske snævre rammer. Og det lovede jeg, det ville jeg gerne bryde. Og det gjorde jeg det også. Og så skete der heldigvis det, at den første nat tilbragte jeg søvnløst i min seng. Som jeg nævnte før, det der med, at man nu ikke er sig selv mere. Ja, du havde ligefrem fået at vide, hvordan var det første år, der ja. Stopper man med at læse det næste år, og til sidst stopper man også med at tænke. Ja. Ja. Hvad det var, jeg ville sige? Nå, det er, hvad det kommer. Nå, men så sagde jeg, ja, men jeg har lige været igennem, det vil tage til Roskilde Folden, jeg har lige været igennem en hissig valgkamp, det var altid temmelig anstrengende. Så medmindre I kan komme med jobbet i Roskilde på et sølvfad, som man frit kan tage, så vil jeg ikke. Ja, men altså, det vidste jeg jo, de var helt udgået fra sølvfadet, så det var bare pralt. Og så kom en ny kraftig valgkamp, men den vandt jeg så stort. Og så har jeg, og det må jeg sige, det var mit job. Det var et fantastisk skægt job. Jeg har aldrig haft det så fornøjeligt som i de 11 år, jeg var biskop. Og hvad var det, du synes var helt fantastisk? Det var, at når man har en høj stilling, så kan man få folk til hvad som helst. Det er også en fornuftig ting. Så det er en lærer, som jeg ikke helt, jeg havde en godt en anelse om, men jeg var ikke godt med det helt klart, at sådan hang det sammen. Slet ikke. Og, men det bliver jeg klar over. Og en fornøjelse at lære alle disse snu bønder og håndværkere, og læger og alle mulige andre folk. Og så at have adgang til hele det offentlige Danmark. Altså, jeg var jo med i toppen af alting. Foregik det et eller andet i kongehuset, så var jeg med. Foregik det et eller andet på Christiansborg, var jeg med, og så videre. Altså, det var... jeg sad i VL-gruppen på vores... Det er sådan en virksomhedsgruppe, hvor... Ja. Hver gang jeg ser, at der er en anden krise, så kender jeg manden, der er i den, fordi han var med i gruppen. Og det er også plus det, at der var lå en klar opgave i at lave nogle læse letbøger til menigheder og præster om hvad kristendom er. Og det kan ikke nytte noget, at biskop har man den opgave, en af de mangfoldige opgaver, det er at snakke med unge ansøgere. Og dem spørger jeg så, og det der havde jeg helt klart fordel af at have været på den anden side af eksamensbordet i mange år. Og man kunne ikke sådan stikke en sonde ned og høre, og så kan man sige, nej, her går vi ikke videre. Vi ved godt, at der er rungende tomhed, uden at vi behøver at udfolde det. Der skete det, at jeg så sagde ja, og vi siger så tak til den unge dame her, og det var jo hovedsageligt kvinder, jeg ansatte. Og jeg vil godt spørge, hvad, hvis du selv skulle forme i et par klare sætninger, hvad kristendom går ud på, hvad vil du så sige?
det er jo folk, der har læst på universitetet i 10 år, eller nogen sagde vi jo, at de ikke har læst, bare læst, men de har ligget ved universitetet, ikke bare gået der. De har ligget der, og rekorden var, hvis det er min tid, 18 år. Så de må da kunne sige noget. Men det, de sagde, det var, ja, det er et meget, meget vanskeligt spørgsmål at besvare. Så sagde man, er du sikker på, at du skal være præst? Jamen, jeg vil gerne. Ja, men viljen ser ikke mig her ikke på. Du må have nogle kundskaber, du må også have nogle formuleringsting klar. Og det vil jeg så gerne høre, når du kommer igen her om en uges tid. Og det var jo helt, nogle gange helt kaotisk. Folk havde tårer i øjnene osv. Men det kan jo ikke nytte noget, at vi har herrens tjenere, som ikke kan de mest simple ting. Så er det udmærket, at de kan tale lidt hebraisk og græsk, men det er dog meningen, der er det centrale. Og så skrev jeg en katekismus, jeg skrev en bog om at gå i kirke, jeg skrev 4-5 stykker. Og et Gyldendals aflæggerforlag, Rosinante, tog den med fornøjelse, og den første kom i vanvittigt stort oplag. Jeg blev rig, som jeg aldrig havde været før. Og de andre, det var hæderligt, men ikke så fantastisk. Jamen, jeg blev ikke bare biskop, jeg blev missionær. Det var en helt ny rolle, det passede mig glimrende. De skal sørge mig ikke skrive udenom. De skal vide, hvad det er at være et godt kristen menneske. Og og hvis ikke andre vil lære den, så gør jeg det. I hvert fald i Roskilde Stift. Men var det noget, du opdagede, ja, da du ligesom havde fået embedet, eller var det noget, du gik ind til embedet med? Nej, det var noget, jeg opdagede. Var der andre ting, du sådan tænkte, det her skal vi have gjort noget ved? Ja, alt. Kirken var dengang ikke meget for at kommunikere ud. Den mente, at alt burde komme af sig selv. Det gør det ikke. Derfor måtte man se på gudstjenesten, man måtte se på salmesangen. Jeg havde frygtelige slagsmål med organister, som ikke ville spille noget som helst andet end kirkemusik. Og jeg spurgte dem, om de var klar over, at Elvis Presley var faktisk kirkemusiker oprindeligt. Og se, hvad det endte med. Ja, det endte jo sørgeligt, men det er karakteristisk for amerikansk kirkemusik, som jeg dengang var lidt optaget af, at den er forbundet med ikke mindst det kirkelige. Men altså har trådet ud, den har ikke sit eget liv, indre liv. Men hvad skulle de særligt organister sige til det, fordi de havde jo ikke noget anden uddannelse. Og jeg fik også i den grad på hattepulten for det. Men det var jo skønt at diskutere med folk, som mente noget, også om det var forkert. Og så fik man en chance for at sige til dem, at det du siger der, det passer ikke. Og du risikerer, at kirken går nedenom hjem, hvis I bliver ved med at have det synspunkt så rent og uskrømtet, som du har. Så var der slagsmål med alle de sorte inden missionsfolkene og Luthersk Missionsforening. Så var der slagsmålet med tidevandsfolkene, som ikke mente, man skulle komme folk i møde på noget som helst punkt. Men siger ordet rent og purt, sådan så, at ingen forstod det. Og som læste, det gør det stadigvæk, det læser deres prædikener op, som om, at det er telefonbøger. Altså, det er ikke menneskeføde. Og så videre, og så videre. Så blev jeg opsøgt af en arkitekt, havearkitekt. Og sammen lavede vi et fantastisk forslag til min have. Så jeg boede i et sidste år i en
gennemtænkt religiøs kosmisk anlagt have. Desværre har min efterfølger ikke haft sans for det. Han har strøget det hele og plantet gulerødder. Men det var vigtigt noget, der var... Heldigvis fik vi så på den anden side udgivet en bog, inden han vandaliserede det hele. Og ja, det var egentlig det slags snubletråde, som man ærger sig over og falder over. Men du tager fat i præsterne, siger, de må gerne lige vide, hvad det er, de står og snakker om. Organisterne, de må gerne lige vide, hvad det er, de spiller. Men hvad ud af til? Altså, hvad med hele samfundet? Der begynder du også lige pludselig at bringe kirken på dagsordenen. Ja, men det er klart, at det kan jo... Jeg henvender mig til ude af hjemme og siger, at de skal skrive noget mere om kristendom. Så sagde de, nå, jamen det vil de gerne, men så vil de gerne have, at jeg gjorde det. Og det gjorde jeg så et par år, så blev jeg så fyret, som chefredaktøren sagde til mig. Ja, vi har været glade for din medvirkende her, men du kan sikkert forstå, at det ikke er ærligt af os. Vi som er et bladberegnet til kvinder, at der er mænd, der skriver i det. Nej, det kunne jeg selvfølgelig godt se. Man kan jo ikke have mænd til at skrive, når det drejer sig om kvinder. Ja, hun forstod ikke ironien, men vi skilte som gode venner. Men det er et af de artikler der, dem har jeg fået i hovedet på mange forskellige måder, og nogle er sure, og andre er meget glade over, at man skal gide at skrive så almindeligt om almindelige ting, som det i virkeligheden er. Så de sidste 3 år, der talte jeg mest med journalister. Og det gjorde jeg, fordi at når der var noget de ikke forstod, eller ikke... For eksempel, der var en gang, hvor Politiken havde en stor enquete om, at 60% af kvinderne i Roskilde Stift blev mobbet af deres mandlige kolleger. Det var jo et stort tal, må man sige. Og de var selv ved at falde ned af stolen. Det er alt, hvad jeg så lidt ved, at regne det lidt igennem Politikens tal, og det viste sig, at det kunne ikke blive 60%, det var 0,6%. Men Politikens journalister er ikke så gode til statistik og procentregning. Og det lettede så lidt. Alle den slags slagsmål, de gjorde, at jeg trådte frem som profil. Det sjoveste af den slags, det var jo engageringen af, kan du huske dem, der hedder Minna og Gunner. De vil have os til at spise fisk. Det er ikke så ringe, siger Gunner. Og dem inviterede jeg ud. Og vi lavede så et stunt, som drejede sig om, at pinsen var en overset fest. Der var ikke... Jeg havde på universitetet havde jeg gjort en række studier over skikke, ritualer, vaner osv., som der kom meget sjov videnskab ud af det senere år. Og man kan ikke have en fest, som skal være ny hver gang. Så dør den ud. Julen, det er den samme. Holberg siger, når jeg spiser småkager, spiser jeg jul. Det er meget sødt og naivt udtryk. Altså, men festen skabes af det, der siges, af det, der føles, og det, der smages. Og derfor skal alle 3 ting være med. Og i pinsen manglede der altså noget. Der manglede en spise, som kunne appellere til maven, og der manglede en bevidsthed om, hvad det er for en fest, nemlig det er Jesus Kristi fødsel. Nej, frøvel, det er kirkens fødselsdag.
Og man forbigår ikke en så vigtig ting som fødselsdagen, uden at gøre noget ved den. Se bare på Bilka, de har fødselsdag flere gange om året. Så det kan folk godt forstå. Og der så minder grund at komme ud og gav en hånd med. Og så var det det år, hvor fiskebranchen fik, jeg tror det var 15 millioner, 12 eller 15 millioner, til advertising, altså til at gøre reklame for deres varer. Og der tilbød jeg at give dem en hånd med. Og det tog de imod med kyshånd. Og det drejede sig om, at vi skulle have en bestemt spise til pinse. I julen har vi gås, påsken lam. Hvad med pinsen? Ja, det havde vi lørdagskyllingen, men det var ligesom ikke rigtig, rigtig festmad. Om vi ikke skulle tage fisk, og sjovt nok var fiskehandlerne meget optaget af den sag. Det er jo også gode fremme mennesker, som kommer over vestfra, og de kunne godt se, at det var helt klart. Vi havde en række møder ude i palæet om det, og så løb det af stablen, og det er mig en fornøjelse her, 9-10 år efter, at kunne læse i forskellige ugeblade, når vi kommer længere hen i det nye år, at nu er det snart pinse, og så skal vi have fisk, og så kommer der en række fiskeopskrifter, som og det var ikke bare, var det skæg, men det var også alvorligt, selvom det var skæg. Jeg blev jo omdøbt i at tænke sig til fiskoppen. Meget klart. Oplagt. Men det er jo en gave at blive omdøbt. Selvfølgelig. Det er ikke noget, man siger, nej, det vil jeg ikke finde mig i. Tværtimod, det er jo guld værd. Og det bliver også citeret alle steder. Jeg rystede bare på hovedet, men det var jo helt, helt gratis. Jo. Men altså, på forskellige måder at opøve den evne, der skal til for at gøre en kort historie lang. Sørg for at give den fylde, give den bredde, således at den ikke er til at komme udenom. Pinsen må være der. Og en hel masse mennesker, de sidder hjemme og kunne ikke drømme om hverken gå i kirke eller sognehus, fordi det er pinse. Men de ved godt, det er pinse. Det vidste de ikke før. Og det er den altså, jeg vil nævne sidste ting, som jeg synes var formidabel. Det var vores ændring af konfirmandundervisningen. Jeg har tidligere arbejdet en hel del med pædagogik og holdt utallige foredrag om det. Og det hele tiden støtte mig, at det er meningsløst med en bestemt klassekvotient. Altså, man kan godt have drive god undervisning med 6 i klassen, eller 5. Men man kan også drive god undervisning med 4.000 i klassen. Og det var det, vi gjorde. Vi indkaldte konfirmanderne til en dag i Roskilde Stifts Palæ Storegård. Og der kan godt være 5.000, men der kunne i hvert fald være 4.000, og det var der så også. Og så havde vi lavet et stykke, som handlede om, det handlede om forskellige ting. Alt efter, men der var et tema hvert år. Vi indkaldte Anders Lund Madsen, han var læreren. Altså, nu skulle han ikke lave det, han laver nu, men nu skulle han underholde 4.000 børn, og det måtte gerne være med kvinde eller uden kvinde, så var det nogle gange med kvinde og andre gange uden kvinde. Så måtte han så finde en rolle til hende dame, han havde med, og det kostede nogle penge, 100.000 kroner per time, men hvad? Igen, at lave det, som er usædvanligt, og som man sikrer sig med en række faktorer, at det skulle sørge ved mærkeligt, om de glemmer det her.
det er næsten ikke til at forestille. Der er i hvert fald ikke nogen andre. Hvorfor skulle Roskilde-ungerne være mere dumme og sløve end, end vi andre? Og vi falder for det. Hvorfor så ikke dem? Jeg bad mine hjemmelsmænd om at lytte efter i busserne, når de kørte hjem om aftenen. Og de meddelte tilbage, at de snakkede ikke om andet, og de var vildt optaget af den mærkelige mand. Han kan jo råbe sådan, så at ingen kan overhøre ham. Selv med en god, selv uden højttaler, men han havde selvfølgelig en god højttaler, og det var jo mindre at gå om igen. Altså at hugge noget fra det værstlige at sige, undskyld, vi låner det fra jer, men det bruger jeg ikke på nu. Vi har ikke brug for det. Altid, og Anders Lund Madsen har også fundet helt andre veje, og vi er med. Ja, jeg tør ikke sige, hvad der sker nu, men altså, det er ikke noget med, at man nu er, har man overtaget det værstlige, og tænker som de, nej, man bruger det værstlige som redskaber.